Troels, vi får vores første sejr. 2-0 hjemme over Horsens. Det må være en forløsning. Ja, synes i den grad ikke, vi får den, men tager den, fordi det var en fysisk hård kamp, der blev kæmpet på rigtig mange planer, både på det fysiske med duellerne og forløbet de meter, der skal til for at matche Horsens, der normalt sætter standarden for, hvor langt det Superliga-hold gerne må løbe. Men også på et mentalt plan, fordi når man ikke vinder, så begynder et hvert positivt fokus, så begynder nemt at blive slidt ned, og tanken om, hvad nu hvis, eller åh nej, ikke igen, kan være hårdt at spille med. Og derfor så er der også mange mentale ressourcer i kampen. Dem får vi forhåbentlig godt igen, nu når vi skal til FC København med en sejr i BGS. Hvad har du sagt til spillerne deroppe før kampen? Det var jo et enormt arbejdsraseri, de lagde for dagen. Ja, jeg starter med at sige, at det er jo forbandet, hvis det er noget, jeg har sagt. For så skulle jeg nok have sagt det til de andre kampe også. Jeg tror ikke, man skal tage fra vores hold, at de også i lige så stor grad som alle omkring holdet er så sammenbidt over ikke at have fået de resultater hjemme igen. Det kom så ud i handling, det var dejligt. Jeg har sagt, at de skulle sørge for at matche dem modstanderne i løbet af duelspil, for det er en stor del af det, der har givet Horsens deres succes. Og det synes jeg, vi klarer. Du nævner selv FCK-kampen, som er den næste. Det må give et løft, før vi skal derover. Det tror jeg også. Det ved vi selvfølgelig ikke endnu, men jeg kunne da godt prøve at forestille mig, hvordan det havde været at tage derover med stadigvæk 0 sejre. Altså, så ville det ret hurtigt være slidt på de mentale ressourcer også. Det her, det gælder som et bedre springbræt selvfølgelig. Men jeg kan jo ikke love, at vi af den grund bare er på vej ind i en stime. Jeg tænker, hvis vi vinder,